Hej fra hjerterummet, og velkommen til dig, der kigger med her live eller på replay. Jeg hedder Grete, og jeg har Gretes Univers, der handler lidt om forskellige sundhedsvinkler. I dag skal det handle om olier. Det skal handle om en af mine absolut favoritolier fra doTERRA, nemlig lemon. Det er sådan en skøn olie. Den er frisk, og den er opløftende, og den er ren. Og samtidig så er den fyldt med super mange gode egenskaber, både til det fysiske og til det mentale. Jeg har brug for nogle særlige kosthensyn, efter jeg har fået radioaktiv jodbehandling, hvor jeg så fik for lavt stofskifte. Og min krop har derfor brug for støtte til at holde inflammation nede, støtte til stofskifte, til leveren, til fordøjelsen, via min kost, både den faste og den flydende. Og til dig, der kender mig fra tidligere videoer, så ved du jo også, at jeg døjer med flere sygdomme, lidelser, udfordringer, kald det hvad du vil. Jeg har liggende sklerosus, og jeg har tendens til forhøjet blodtryk, så der skal passes godt på min krop. Lemonolien, den virker egentlig ikke som blodtryksmedicin, men det er et mildt og naturligt redskab, der kan støtte kroppen i at skabe balance, så vi bliver mindre stressede og får en bedre udrensning, får en bedre væskebalance og en roligere fordøjelse og nervesystem. Jeg bruger citronolie i en af mine halve liter vand, som jeg drikker dagligt. Jeg drikker 4 af den her slags. Jeg bruger lunkent vand, og det har virkelig gjort en forskel, både for min fordøjelse, for min energi, for følelsen af at drikke noget rent og godt, og noget, der smager godt. Så hvad kan doTERRAs lemon egentlig bruges til? Jamen dels så kan den jo bruge til oprensning og detox. Den støtter leveren, den støtter lymfesystemet, og den er kendt for sin evne til at hjælpe kroppen med at skille sig af med affaldsstoffer. Min mor, som desværre ikke er her længere, hun brugte 3 dråber lemon hver morgen i et stort glas vand, og det fik faktisk hendes hævede fødder og ben til at blive normale igen. Hun havde problemer med at gå og stå, fordi hun havde væske i benene. Og det hjalp den her med, fordi at vi fik styr på hendes fordøjelse på den måde, og så drænede væsken ud af kroppen på hende. Et par dråber i noget vand, det understøtter altså en sund fordøjelse, og så modvirker også dårlig smag i munden, så man får en dejlig frisk ånde af det, og så bliver man glad. Alle citrusolierne faktisk fra doTERRA, de er sådan lidt solskinsagtige. Det løfter humøret. Duften, den er virkelig opfriskende og opløftende, og mange oplever, at det hjælper på træthed og tankemylder, hvis man har lav energi. Så kan man enten bare tage det i noget vand, eller en diffuser, eller smøre det på pulspunkter om i nakken, eller et eller andet. Jeg bruger også lemon til min rengøring. Jeg putter 3-4 dråber ned i sådan en kvart liter vand med sådan en forstøver på. Det kan fjerne fedt og bakterier, uden at jeg bruger skadelig kemi. Jeg har den stående nede ved min køkkenvask blandt andet. Der står den fast, og så flytter jeg den lidt rundt. Så inden jeg går i gang med min madlavning, så får den lige sådan en tur rundt, så den bliver helt frisk med lemon. Men som sagt, så drikker jeg altså 1-2 dråber lemon hver dag i sådan en dunk her med lunkent vand. Og hvorfor gør jeg så det? Hvorfor er det lunkent vand og ikke koldt vand? Lunkent vand, det er nænsomt for vores krop. Det er skånsomt for vores fordøjelse. Lunkent vand, det hjælper leveren med
og vores lymfesystem med at sætte gang i den naturlige udrensning. Citronsaft og lemonolie, det opløses bedre i lunkent vand, og så får man en mere ensartet smag og virkning på den måde. Vores krop bruger ikke energi til at varme vandet op, når vi drikker det lunkent, altså sådan bare stuetempereret faktisk. Lemon støtter altså fordøjelsen og renser ud og smager frisk, opkvikkende, og så er det en dejlig rutine til sådan en selvomsorg. Så kan du måske spørge, kan jeg bruge den her lemon i min te? Ja, det kan du godt. Vandet, det må ikke være for varmt. Det må maks være en 40-45 grader, fordi ellers går de æteriske plantestoffer tabt. Så får man selvfølgelig smagen, men virkningen, den går tabt, hvis man putter det i meget varmt te. Men hvis du kan holde fingeren nede i vandet, uden at brænde dig, så er temperaturen okay. Og hvis du som jeg venter altid med at drikke min te, til den er kølet lidt af, så derfor kan jeg sagtens putte en enkelt dråbe i, hvis jeg har lyst til det. Man kan selvfølgelig godt få for meget olie om dagen, hvis man bruger det hele tiden. Det skal man selvfølgelig passe på med, fordi netop at den går ind og påvirker vores fordøjelse, så det kan godt være, at man måske får en lille smule løs mave, hvis man bruger det alt for meget. Så kunne jeg tænke mig lige at runde nogle spørgsmål, som jeg får en gang imellem, fordi så er der nogen, der spørger mig, kan man dryppe det direkte i et glas vand, sådan som du siger? Ja, det kan man, hvis det er fra doTERRA. doTERRA bruger ægte såkaldt CPTG-certificerede olier. Så der kan man trygt drikke det, enten af rustfrit stål eller af glas, aldrig af plastik. Hvis du bruger andre olier fra andre leverandører, så skal du lige undersøge, om olien er certificeret, så du kan drikke den. Det her CPTG-certificering, det handler kort fortalt om, at vi taler om 100% æterisk olie, altså ingen syntetiske tilsætningsstoffer, ingen fyldstoffer og ingen kunstige duftstoffer. Så er der nogen, der spørger mig, kan man give det til børn? Du kan godt bruge lemon i diffuser til børn, og du kan også godt putte det på begrænset udvortes. Men helt små børn, dem skal man ikke lade drikke det her lemonvand. Citronvand kan vi også kalde det. Så er der nogen, der siger, at jeg er ny inden for olieverdenen, inde i olieverdenen. Så jeg er lidt nervøs for at starte for voldsomt op. Ja, man skal også altid starte blidt op, så man kan bruge det, jeg kalder tændstikmetoden, altså at døbe en ren tandstikmetoden. Døbe en ren tandstik ned i flaskens åbning, og så rører man det rundt i vandet, og så får man en mild introduktion til kroppen af citronens virkning. Hvis du er nysgerrig på lemon og gerne vil prøve det selv, så skriv til mig i kommentaren eller send mig en besked. Jeg hjælper dig gerne i gang, også med opskrifter og morgenrutiner og hvad der måske kan passe bedst til dig. Tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, at du er blevet inspireret til at bringe lidt mere citronfriskhed ind i din hverdag. Og husk nu, at den her video, den bliver kun liggende i gruppen 30 dage. Så fjerner Facebook den simpelthen. Så hvis du har brug for et lille gensyn, og der er gået mere end 30 dage, så finder du den på min YouTube-kanal Gretes Univers. Der kan du abonnere og sætte klokker i gang og sådan noget, så du altid får besked, når jeg lægger nye videoer op der. Del gerne dine erfaringer i kommentarfeltet eller spørg løs, hvis der er noget, du er i tvivl om. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej fra hjerterummet.